Hej alle FC Nordsjælland fans. I dag der er den 7. april, og i dag der skal eller der får I lov til at følge lidt med i, hvordan det er at være jyde herover i København, og hvordan det er at bo på hotel, og hvordan vi får mad og alt det der, når vi er ligesom væk fra Jylland i dag, en dag eller to. Og ja, jeg har lige stået op, lige været i bad, og så er jeg egentlig klar til at modtage virtuel undervisning, for det skal vi også, selvom vi er herover. Ja, så det er egentlig det dagen står på, og vores hotelværelse, det ser så den her ud. Så det er egentlig meget fint hotelværelse, hvis jeg i hvert fald skulle vurdere det. Så fik jeg købt lidt mad, eller først så blev jeg lige færdig med skole, så har jeg fået tjekket ud, og så har købt lidt mad. Ja, så nu går bare hygger. Vi er lige ved nede i kælderen sammen med nogle andre drenge. Ja, og nu skal jeg egentlig bare lige finde noget at lave, inden vi skal over i studiet og gøre os klar til kampen. Så skal vi ned og have sodavand, siger drengene jo. Hvad siger du, Mark? Jeg siger det jo. Det er fint. Det er fint. Klasse. Ja, vi skal også snart over og spille og varme op og sådan noget. Den er ved at være 16. Brug til at klare til kamp. Ja, så nu efterlader vi. Hvad er det? Er det dit værelse? Det er grønt værelse. Det er grønt værelse, vi efterlader her. Rimelig rodet, hvis vi selv spiller. Men vi er klar til at blive klar. Ja, det her det er hotellet, hvor vi skal ned af. Og så er der trapperne her. Den tager vi ikke. Vi tager os på elevatoren. Skifter han er allerede kørt. Sådan der, vi går ind her. Yep, vi går ind og bang ham. Han skal ikke lige tro på bang. Ikke i dag. Ikke i dag. Ikke i dag. Det gider vi. Nu er jeg så ved at være ankommet til studiet, og det bliver jeg lige alene, jeg ankommer. Fordi at Skifter og Grøn og de bang også, de skal først spille lidt senere. Og Skifter skal slet ikke spille i dag. Så det bliver lige så, jeg kommer. Og vi må først komme 2 timer før, vi skal spille. Så derfor, ja, der kommer vi lidt drysende på forskellige tidspunkter. Vi er ved at ankomme, som I kan se her. Ja. Det er min københavnske hund. Hvad så, Marci? Er der god stemning, eller hvad? Er vi klar til kamp, Joe? Ja, vi skal altid. Okay. Vinder vi i dag? Det tror jeg også på. Det tror vi på, ikke? Det er så Jonathan. Jeg tror ikke på det. Det er lige sådan, at noget der holder. Ja, de ser meget nervøse ud derovre. I kan se. Begge to er bagud. Skidegård. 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 All luck. Ej, jeg håber, vi vinder stadig. Kan vi gøre en interview med dig efter kampen her? Nej. Det kommer an på, hvordan det er gået. Så første kamp er færdig, og jeg vandt 1-0 på hjemmebane. Så gå job op og laver en, så skal de vinde 2, før vi taber. Så det ser godt ud. Ja, det er holdet, vi spiller med. Hvis den gider zoome ind. Lidt at være. Icon, kan I se det? Nej. Mbappé, Cristi, Ronaldo. Mange gode spillere. Ja, vi får 3 point mod OB. Utroligt vigtigt, den bliver 5-2 samlet. 3-2? 3-2 samlet til os. Rose giver vanvittigt godt udgangspunkt som hjemmebane. Først kom med en 1-0 sejr. Så ja, jeg var ved at smide den lidt væk, men jeg får den heldigvis hjem med 2-2. Så det er utroligt dejligt at have vores første point. Det er meget glad over. Let's go boys, man. Jeg ramte sikkert mig selv der. Ja, så vi skal være her lidt længere i dag, fordi vi skal en masse ting. Vi skal blandt andet ind i studiet og ind på grønsværen og stille nogle spørgsmål og være med i programmet derinde. Men jeg skulle også være med i en podcast i dag sammen med Talk of the Week. Og det har egentlig bare været rigtig hyggeligt, så jeg håber også lige, vi går ind og tjekke den ud. Ja, så er det ved at være vores tur til at skyde lidt på mål og svare lidt på nogle spørgsmål. Ja, så glæder vi egentlig til. Det er de her bolde, der skal skydes ind. Og jeg tror, det er noget med, at man får et spørgsmål, og hvis man svarer rigtigt, må man skyde med sin stærke fod, og hvis man svarer forkert, må man ikke skyde med sin stærke fod, men sin svage fod i stedet for. Så vi skal både være kloge og dygtige, og vi er ikke rigtig noget af det. Eller hvad, Joe? Hvad siger du? Det ved jeg ikke. Jeg synes, jeg har gode fodboldskills, men nu må vi se, hvordan det kommer frem herinde. Ja, så det er Joe, der skal carry. Så fik vi gjort det, og det gør også, at vi er færdige med dagen i dag. God dag, 3 point, og vi fik noget at lave en masse content til jer derude. Og det var egentlig bare en rigtig fed dag at være i. Men turen går hjem til Jylland for mig nu, og jeg håber, I nytter sig med. Det var utroligt fedt, I gad sig med. Tak for det. Og så ses vi snart i næste vlog, eller fang os på Instagram eller et eller andet. Ses.